TV Stop og Rabeks Fløde præsenterer Jul på Politiskolen. Julepynt forsvinder rundt omkring. Politidirektør Forborg sætter politiskolen, det vil sige lærer Christensen samt eleverne Jørgensen, Jørgensen, Jørgensen og Jørgensen til at løse opgaven. Samtidig mødes Jesus og julemanden. Men fordi nogensinde lavede en aftale om julen, giver Jørgensens mor stadig Jørgensen æggemad med i madpakken? Og hvad er det, der foregår i et bornholmsk silderøgeri? Forløbig er vi ikke kommet nogen vegne. Der forsvinder stadig julepynt i store mængder, og vi har ikke noget spor at gå efter. Vi må finde nogle mistænkte. Hvem kan egentlig være julens fjender? Hvad med dem, der skal på arbejde juleaften? De må da godt nok synes, den er træls, den der jul. Godt tænkt, Jørgensen. Godt tænkt. Arbejde. Juleaften. Ja. Og Jørgensen? Hvad med besætterne og bøsserne? Besætterne. Og bøsserne. Hvad med Dan Turell? Er han da ikke besætter? Dan. Jeg troede, han var bøse. Ja. Hvad med muslimerne eller Jehovas vidne? De holder i hvert fald ikke jul. For de må ikke tro på julemanden. Og de må heller ikke spise slik eller julegodter. Ja, og Jørgensen? Jeg kom i tanke om, at den Irma-butik, jeg var nede i, den hvor alt julepynten er forsvundet, der blev fundet et sillehoved. Lige der, hvor der er stået en nissemand. Aha! Et sillehoved. Et sillehoved. Et sillehoved. Et sillehoved. Julen er på røven. Poul Bundgaards flæskejul. Med dens kosmofølske grimhed. De skal få en dejlig rød sil. Den kommer som julepynt. Farvel. Farvel, grimme julepynt. Er det blevet bedre med madpakken, Jørgensen? Nej, der er stadigvæk ikke mad med. Jamen, Jørgensen, vi kan da bytte. Så kan du da få en af mine små. Nej, jeg må hellere selv spise den, så bliver mor bare så tosset. Vi er væk. Jeg er godt nok spændt på at se, hvad der er i den der pakkalender. Hvis jeg nu siger, hvad jeg har haft med, så kan I sige, hvad I har haft med. Jeg ved bare, hvad Jørgensen har med i sin pakkalender. Du skal da ikke afsløre, hvad jeg har med i min pakkalender. Jørgensen sagde det. Han snakker der om mig, hvorfor du selv glad, Jørgensen. Jeg sagde altså Jørgensen. Ja, og når Jørgensen siger Jørgensen på den måde, så mener Jørgensen, det er mig. Han røber, hvad jeg har haft med. Jørgensen snakker da ikke om Jørgensen. Jeg ved ikke om Jørgensen. Hej, hej, jo, selvfølgelig. Ja, det skulle vi nok kunne klare. Ja, selvfølgelig. Nå, ja, hej Jesus. Vi skulle lave en aftale om julen. Ja, nu skal du, jeg har tænkt over et par ting og nogle krav, som jeg vil stille. Fordi jeg synes, for det første, så julen var alt for længe. Vi bliver altså nødt til at gøre den kortere. Arh, jeg har vel tænkt på reklameværdien ved en lang jul. Ja, tak. Men for mig er det jo en evig lang fødselsdag. Man synger, Jesus har fødselsdag, og der er han jo om 4 måneder.
Jeg kan ikke tænke på andet. Vi kan slå en handel af. Nej. Hvad er du at handle med? Juletræet. Juletræet? Nej, det er jo godt nok din opfindelse. Hvis vi nu forkorter julen med en uge. Ja. Så får jeg en nisse i toppen af træet. I stedet for din stjerne. Det gør du ikke. Nå ja, hvis du ikke vil forhandle. Jo, men ikke med det. Du må lade være helt kosmofølsk. Kosmo, hvad for noget? Kosmo, ikke noget. Nå, ja. Ja. Ved du hvad, Jesus, jeg har altså ikke tid til at snakke lige i dag. Det der forsvundne julepynt, det er ved at gå mig på nerverne. Du kender vel ikke noget til det? Nej, den slags har jeg ikke noget med at gøre. Jeg tror sgu, det bliver svært at lave en hel udsendelse om kolde til. Måske skiver, men du må da for fanden, du må lave tv, om de tænker optager folk. Og det her, det er noget, der optager folk. Okay, det er sgu godt nok koldt, dem skal være. Der er sgu ikke noget som juleøl mod kolde til. Det skulle godt være, det kunne lade sig gøre. Og der er meget godt, der er en logik i det. Ikke? Altså, og det passer skide godt med årstiden, ikke? Altså. Ja, det gør det virkelig. Men det ville altså fedt med en juleøl. Det ville være det bedste. Hvad fanden, har du taget min øl igen? Det er et sillehoved. Hvad fanden er det? Jamen, min øl blev til et sillehoved. Jørgensen, Politiskolen. Vi sad her med nogle julebryg, og så... Hvor kommer I fra? TV Stop, og vi er i gang med at lave sådan en udsendelse om koldt her. Har I pressekort? Nej, men vi har det her. Et sillehoved.